Hvordan er det at være en onde kanin? Ja, det er ligesom meget opløftende, ikke? Når man sådan har haft en svær tid, så kan man ligesom sådan gå ud og være lidt ond, og så er det ligesom sådan, hvis man trøsteshopper lidt, ikke? Så fungerer lidt på samme måde. Så det er simpelthen bare din måde at komme over en hård tid på? Ja, det er ligesom når der kommer en hurdle i mit liv, så er det ligesom min måde at forsere den på. Okay. Hvornår fandt du så ud af det her med den onde kanin-syndromet? Jamen, altså, det var jo forskeren Stanley, som ligesom gik ind og fortalte mig, hvad det var, der var galt. Og opdagede det syndrom, som skyldes mangel på et stof i hjernen, som hedder antioncaninus. Okay, men det lyder spændende. Var det ikke den samme forsker, der fandt ud af det med vaskefærdene? Jo, det var også ham, der opfandt autismen. Nå, men det lyder spændende. Hvad har din familie sagt til det her med det onde kanin noget? Det er ligesom sådan flippet ud, kan man sådan sige. De blev sådan rimelig sure. Første gang det skete, ikke? Da jeg sådan ligesom gik amok, så blev de sådan, så det kunne de ikke tage. Så hvordan er dit forhold til dem nu? Jamen det er ligesom sådan, dem har jeg ikke rigtig set sådan i 19 år, vel? Fordi det er jo snart en uge siden jeg begyndte på det der ondt kanin, så 19 år, så har jeg slet ikke det sørget. Og lige til slut må vi så lige få lov at se den onde kanin. Det er det, I må. Så skal vi lige have mine solbriller af, jo. Ja. Så plejer jeg ofte lige at starte med at gøre den her.